Palle alene i verden. Det er ganske tidlig om morgenen. Palle rejser sig op i sengen. Nu vil han ikke sove længere. Det er vist meget tidligt, for der er så stille. Men solen skinner ind ad vinduet, og Palle er slet ikke søvnig. Palle lister ud på gangen og hen til fars og mors soveværelse. Han lukker døren op og kigger ind. Så går han hen til mors seng, men mor ligger ikke i sengen. Så går Palle hen til fars seng, men han ligger heller ikke i sengen. Hvor er far og mor henne? Palle går ind på sit eget værelse, men han vil ikke i seng igen. Nu vil han have tøj på og ned og lege. Han vasker sig en lille bitte smule, og så kigger han ind i stuen og ud i køkkenet, men han kan ikke finde nogen. Palle synes, det er sjovt at være alene hjemme så tidligt om morgenen. Palle går ned ad trappen og ud på gaden. Han må ikke gå ned uden at spørge, men far og mor er jo ikke hjemme, og nu vil Palle ned efter dem. Nede på gaden holder en sporvogn lige uden for deres gadedør. Palle kigger ind i sporvognen, og der er slet ingen mennesker i den. Der er heller ingen konduktør og heller ingen vognstyrer. Hvor er alle mennesker henne? Palle går ned i ismejeriet. Han kender godt damen i forretningen, men damen er der ikke, og der er ingen folk i forretningen. Der er heller ingen folk på gaden, og alting er så stille. Der er ingen biler, der kører. Der er ingen sporvogne, der kører. Der er ingen folk nogen steder. Palle er alene i hele verden. Palle går ind i alle forretninger, og der er slet ingen mennesker. De er væk alle sammen. Palle går også ind i en chokoladebutik og spiser noget chokolade. Han ved godt, at det må man ellers ikke, men nu er han alene i hele verden, og så gør det ikke noget. Palle synes, det er sjovt at være alene i hele verden. Han går ind i grønforretningen og spiser nogle æbler. Han kan ikke spise dem alle sammen, men han putter 2 appelsiner i lommen. Hvor er alle folk henne? Henne om hjørnet holder en sporvogn. Det er en ny linje 2 med bivogn. Palle sætter sig op på det lille sæde helt foran. Han rykker i svinget, og leger han af vognstyrer. Dang! Pludselig begynder sporvognen at køre, og Palle bliver helt forskrækket, men nu er han vognstyrer, og han kører vel nok hurtigt. Han tager i vognstyrerens kasket på. Den er jo alt for stor, og den går helt ned om ørerne på ham. Palle kan ikke nå at klemme det med klokken. Men så råber han ding, ding en gang imellem. Det behøver han ikke, for der er jo slet ingen mennesker nogen steder. Palle er så glad, fordi han er alene i hele verden. Nu kan han gøre lige, hvad han vil. Palle kører i sporvognen lige til rådhuspladsen. Så kan han ikke komme længere, for der holder en anden sporvogn på sporet. Palle kan ikke standse, så han kører lige ind i den anden vogn. Bang! Palle faldt ned af sædet og helt ud på gaden, men han slog sig ikke. Sporvognen er helt smadret. Nu kan han ikke køre i den længere. Men hvis han vil ud og køre igen, kan han bare tage en anden sporvogn, for der er nok af dem. Døren står åben ind til den fine bank, hvor folk henter penge. Palle går bare ind og henter en hel pose penge, for han er alene i verden, og så er det hans alt sammen. Palle er så glad, at han synger i vildens sky. Nu har han mange penge, og nu kan han købe alting. Han vil købe en kniv og en mundharpe, og en kran, og en lille cykel, og en skovl, og en vogn, og en bil, og en flyvemaskine, og alting i hele verden. Palle går ind i en forretning for at købe en fin kniv. Han finder også en flot kniv i vinduet, men han kan ikke bruge pengene til noget, for der er jo ingen mennesker at betale pengene til. Så smider Palle alle pengene på gaden, for dem kan han ikke bruge til noget. Palle ser en stor, flot, rød brandbil med stige på, og så sætter han sig op til rattet. Babu, babu, babu. Han trykker på alle knapperne og rykker i alle håndtagene. Motoren begynder at snurre, og så kører den store brandbil. Palle holder godt fast i rattet, men han er ikke spor bange. Det er vel nok sjovt. Han kan nemt få den styret om hjørnerne. Palle kører rundt i hele byen, men han kan ikke finde nogen ildebrand. Til sidst holder brandbilen stille af sig selv. Der er nok ikke mere benzin. Palle går ind i den park, hvor han plejer at lege sammen med de andre børn fra gården. Han går lige tværs over alle plænerne. Han ser godt, at der står sådan et skilt. Græsset må ikke betrædes. Men det er lige meget, for han er jo alene i hele verden. Henne på legepladsen står vippen. Palle ville gerne have haft en vippetur, men det kunne han ikke få, for han havde ingen at vippe sammen med. Bare han havde haft Kirsten eller Paul at lege med. Han gik videre og kom til en stor, flot biograf, hvor de spillede Mickey Mouse, og så gik han i biografen.
Han kunne godt komme ind, men der var mørkt derinde, og der var ingen film på lærredet, for der var ingen til at passe apparatet. Palle var blevet sulten. Det var længe siden, han havde fået rigtig mad. Han gik ind på et fint hotel, men al maden var kold, og den var heller ikke helt færdig. Så prøvede han på at lave noget mad selv. Han hældte havregryn og vand i en gryde, og han tændte også for gassen. Men havregryden smagte ikke godt. Den var sveden, og han kunne næsten ikke få ske ned i den, så hård var den. Nu var det slet ikke morsomt længere at være alene i hele verden. Palle længes efter sine legekammerater og efter far og mor. Allermest efter mor. Palle fik startet en fin bil og kørte omkring for at se, om der ikke var nogen mennesker et eller andet sted. Han kom helt ud til lufthavnen. Der stod en smart ruteflyver. Og så satte Palle sig op i flyvemaskinen og fløj højt, højt, højt op mod mellem skyerne. Maskinen steg højere og højere, og lige med et støtte den på noget. Det var vist månen. Og stakkels Palle faldt dybt, dybt ned. Palle gav et mægtigt vræl, og så vågnede han. Han lå i sin lille seng. Det var bare noget, han havde drømt. Så kom mor ind. Men Palle dog, hvad der er i vejen? Hvorfor græder du? Åh, mor, jeg drømte, jeg var alene i hele verden, jeg kunne gøre alt, hvad jeg ville. Men så blev jeg ked af at være helt alene. Det er godt, det bare var noget, jeg drømte. Så kom Palle op i en vældig fart, og her sidder han på legepladsen mellem alle kammeraterne. Og de har det vel nok dejligt.